kalder alle modne singler i Danmark. Helt herude på Danmarks allervestligste punkt, der har vi opfundet et sommerhusferiekoncept, som henvender sig direkte til dig. Vi har reserveret 10 af vores allerfineste sommerhus til jer herude i Blåvand. Der kan være imellem 4, 5 og 6 personer i hver sommerhus. Dem bliver I fordelt i forbindelse med, I melder jer til. Og kom med indenfor, så kan I se, hvad der er, I kan frem til. Dejligt køkken og en spiseplads. Og en mega hyggelig stueafdeling. Og endnu en. Og her kan I komme med ind og se et af de soveværelser, der er. I får naturligvis jeres eget soveværelse. Og i det her dejlige hus er vi så heldige, at der også er et badeværelse til jer hver. I alle sommerhusene er der nogle lækre udeområder. Herude har vi både en jacuzzi og en sauna, hvor man kan sidde og nyde den her fantastiske udsigt. Den første morgen på jeres ophold, hvor I er samlet, der inviterer vi jer alle sammen til lækker brunch hernede på Høfde 4. Under jeres ophold, så sørger vi også for, at I får lov til at smage nogle af alle de lækre lokale specialiteter, vi har her i området. Jeg tror, at det, jeg vil spørge dig om her, det er, hvad der motiverer dig for at deltage i det her nye koncept? Jamen, jeg tænker, altså for det første så er jeg et sted i mit liv nu, hvor jeg rigtig gerne vil udvide mit netværk. Og så kunne jeg godt tænke mig at møde andre mennesker sådan på en mere naturlig og afslappende måde. Det der med, at man er i sommerhus sammen og lærer hinanden bedre at kende på en naturlig måde, det er noget, der appellerer til mig. Ja. Så. Dejligt. Lyder det også som noget for dig med et sommerhusophold sammen med andre singler? Så er det nu, du skal slå til. Det er den 19. til 22. november 2026, og det koster kun 2750 kroner per person. Og vi skal have fyldt sommerhusene op med både mænd og kvinder, så vi bliver flere til at hygge, snakke og nyde Blåvand sammen. Læs mere på vores hjemmeside. Kom sammen på sommerhusferie.dk